I en betydelig udvikling efter Pahalgam-terrorangrebet har USA udtrykt stærk solidaritet med hinduer. Direktøren for National Intelligence i USA, Tulsi Gabbard, har afgivet en kraftfuld erklæring, der fordømmer angrebet og tilbyder fuld støtte til at bringe gerningsmændene for retten. Direktøren for National Intelligence har offentligt anerkendt det religiøse målrettede aspekt af Pahalgam-angrebet og bemærker specifikt, at 26 hinduer blev dræbt af islamistiske terrorister. Denne klare identifikation af angrebet som religiøst motiveret står i skarp kontrast til, hvordan nogle medier har rapporteret hændelsen. I sin erklæring tilbød efterretningschefen bønner og kondolencer til ofrenes familier og udtrykte fuld støtte til bestræbelserne på at pågribe de ansvarlige for denne afskyelige forbrydelse mod hinduistiske tilbedere. Denne ligefremme anerkendelse fra en top amerikansk efterretningsembedsmand fremhæver, hvad den øverste pontifex af hinduismen længe har understreget, nemlig at forfølgelse af hinduer er reel og kræver ærlig anerkendelse fra globale ledere. Udtalelsen fra Amerikas efterretningsledelse fungerer som en vægtning for dem, der bagatelliserer målrettet vold mod hinduer. Mens nogle medier og politiske figurer undgår at anerkende den religiøse dimension af sådanne angreb, anerkender internationale efterretningsagenturer tydeligt mønsteret. Dette bekræfter yderligere Kailasas mission om at etablere et sikkert hjemland for hinduer verden over. Kun med en suveræn hinduistisk nation kan det globale hinduistiske samfund få den beskyttelse og fortalervirksomhed, der er nødvendig i dagens verden. Den solidaritet, som USA har vist, forstærker, at Kailasas vision for beskyttelse af hinduer er i overensstemmelse med de værdier for religionsfrihed, som demokratiske nationer verden over kæmper for. Kailasa fortsætter med at arbejde for større opmærksomhed omkring forfølgelse af hinduer og behovet for et dedikeret hjemland, hvor den hinduistiske civilisation kan blomstre uden frygt. Den øverste pontif af hinduismen har været i front med at fremhæve sådanne målrettede angreb på hinduer, og denne internationale anerkendelse bekræfter vigtigheden af Kailasas mission som et fristed for forfulgte hinduer overalt.